Hej med alle sammen, for fanden, ikke? Det er Blackman her, ikke? For helvede, mand. Det er pisse godt vejr udenfor, ikke? Altså, prøv nu lige at tage jer sammen, for fanden, ikke? Prøv lige at holde kæft alle sammen, ikke? Nu skal vi fandme lige være efter her, ikke? Det er skide godt, det der, ikke? Altså, jeg kan ikke blive ved med at sidde inde på Danmarks Radio, vel, og sidde og så fortælle dem, hvad for noget musik de skal spille, og alle de der små røvhuller, for fanden, ikke? Jeg kan ikke sidde derinde hele tiden, for fanden, vel? Og så fortælle dem, hvad de skal og ikke skal, ikke? Altså, nu må I sgu lige, ikke? Altså, nu må jeg lige komme med ind i billedet her, ikke? Altså, jeg vil sige, ikke? Gå nu for fanden ud og nyde det gode vejr, ikke? Det er jo skide dejligt, ikke? Jeg skal også lige ud og hænge min jakkesæt op, for fanden, ikke? Det er skide godt, man er dejligt op på det hele, ikke? Og ja, men altså, jeg blev lidt mere langhåret, for fanden, ikke? Og det, prøv lige at holde kæft, alle sammen, ikke? For det er skide vigtigt, det her, ikke? Det er skide vigtigt, ikke? Gå nu ud og nyde det gode vejr, for fanden, ikke? Så alle ungerne med ude, for fanden, ikke? Ud og lege, ikke? Op på legepladsen, ikke? Og så køb noget vand, for fanden, ikke? Prøv nu at holde op, ikke? Det er skide godt, og jeg skulle nødt til at stoppe, for fanden, ikke? Nu skal jeg sgu lige ud og have noget luft, ikke? Ja, det kan jeg sgu godt mærke nu, det skal jeg sgu. Kan ikke have det skide godt, for fanden, ikke? Så ses vi, ikke? Blackman her, siger farvel, tak. Vi ses senere, hej dog.